Hej. I dag så skal vi gennemgå modul 5, som er organisk kemi, nærmere betegnet karbonhydrater. Hvilke karbonhydrater bruges som brændstof i biler? Karbonhydrater med 6, 7, 8 eller 9 carbonatomer, såsom f.eks. oktan og benzin, er en væsentlig bestanddel af benzin. Så skal jeg forklare lidt om, hvad fuldstændig og ufuldstændig forbrænding er. Ved forbrænding der tilføres ilt, og ved fuldstændig forbrænding der menes, at alt materiale bliver omdannet til uorganiske stoffer, og at der kun dannes CO2 og H2O. Ved ufuldstændig forbrænding forstås, at der er en meget ringe ilttilførsel, hvorimod ved fuldstændig forbrænding er der en stærk ilttilførsel. Og udover at der dannes CO2 og H2O, så kan der fx dannes sod og kulilt. Så skal vi snakke lidt om plastik og hvilke type karbonhydrater og under hvilken type reaktion det dannes. Plastik det består af alkener, som anvendes, og der sker en polymerisationsreaktion, hvor der kobles en masse små molekyler sammen til et stort molekyle. Jeg har et eksempel her. Her kan man se, at eten, som her er herovre, bliver til efter sammenbinding, bliver de sammen dobbeltbindingerne ophævet, og de bliver bundet sammen i C og H'er i en lejret kæde. Når lige præcis polyeten består af 100.000 kæder cirka, og af den plastik, som vi bruger mest af i Danmark til f.eks. plastikposer og sådan noget. Så, men det var alt for nu. Hej.